Nu vil jeg så gerne i næste indslag advare mod nogle lidt voldsomme billeder. For hvert like faster jeg mig en time sult til du forsvinder. Det er tekster til billeder, som det sociale medie Instagram blandt andet buner af. Kun få klik fra din smartphone eller computer, og det flyder faktisk med opfordring til, hvordan man kan tabe sig og blive sygeligt tynd. For de her piger, der poster det her og skriver det her, er det ikke en sygdom, men en livsstil. Velkommen til hospitalsdirektør Rachel Santini. Du behandler piger med spiseforstyrrelser. Også velkommen til dig, Signe Sofie Gryberg. Du er selv tidligere anoretiker, og som jeg sagde i begyndelsen, har du været helt nede og veje kun 30 kilo. Men Rachel, når vi nu ser det her, altså helt tynde piger kalder anoreksi for en livsstil og ikke en sygdom. Hvordan hænger det sammen, hvis man skal prøve at sætte sig ind i anoretikeren? Jamen, det der problemet, kan man sige, ved spiseforstyrrelser, det er jo, at det er jo ikke sådan, man vågner op en dag, og så siger man, hov, jeg har en spiseforstyrrelse. Det er noget, der netop korrekt nok egentlig starter med en adfærd, en livsstil, som så bliver en livsstil. Og hvis man ikke har noget bedre at sætte i stedet for, så kan det at fokusere på at tabe sig og se ud på en bestemt måde, og få, kan man sige, ros og nærvær og netværk via det at tabe sig, det kan jo blive hele livet. Så det er jo rigtigt nok sagt, at det sådan bliver en livsstil, som så tager livet af dem til sidst. Ja, i værste fald. Og man kan sige på nettet, fordi det er jo det, der ligesom er det nye, det er, at nu kan man gå ind på de sociale medier og ligesom hylde de her spiseforstyrrelser, og det bliver der altså mere og mere af. Der er hjemmesider, der hylder, som hedder Pro Anna og Pro Mia. Og jeg skal lige prøve en gang, lad os lige vise seerne nogle eksempler på, hvad der i spiseforstyrrets øjne er en sund madpyramide. Den ser sådan her ud. Masser af vand, og så ellers diæt, og så kun op i toppen en lille bitte smule mad. Og en liste over, kan man også se længere henne, der er også en liste over, hvordan man kan skjule sin sygdom. Der står blandt andet her, at man kan svine sin tallerken til, så det ser ud, som om man har spist, og man kan lakere sin negle for at skjule de her hvide pletter, der kommer, som vidne på, at man har kalkmangel. Det er jo frygteligt, når man ser det her. Og når du ser de her ting, og hører også, hvad Rachel fortæller, hvor meget ligner det, du ser der fra de piger, hvor meget ligner det den hverdag, du havde, da du var syg? Det ligner den rigtig, rigtig meget, desværre. Jeg tænkte på mad for det øjeblik, jeg vågnede om morgenen, eller hvordan jeg skulle undgå det, til jeg gik i seng om aftenen. Og alt handlede om, hvordan jeg kunne blive tyndere og tyndere og tyndere. Hvornår begyndte din sygdom? Jamen, de første tegn, dem så jeg allerede i 9-årsalderen, desværre, og det kan jeg se nu. Men hvor at jeg begyndte at få opmærksomhed ved ikke at spise, eller kun ville spise bestemte ting. Så derfor så er det bare eskaleret siden da. Men man siger, du må have brugt nærmest al din energi på det her, da det stod aller værst til. Hvordan så dit liv så ud? Jamen altså, for det øjeblik, jeg vågnede om morgenen, der planlagde jeg min dag med, hvor meget skulle jeg motionere, hvor meget havde jeg spist dagen i forvejen. Så jamen, det hele det skulle bare planlægges for det øjeblik. Altså galt, det er jo bare om at holde den planlægning. Og så helst træne en time mere, end det jeg havde sagt. Og helst spise lidt mere, end den håndfuld iceberg, jeg nu havde sat på. Det skulle jeg spørge, hvor lidt spiste du? Hvad er typisk sådan? Jeg ved præcis. Jeg spiste det, der svarer til en håndfuld iceberg, 3 skiver agurk og lidt æggehvide. Det spiste du på en dag? Ja. Og hvad med træning? Det var minimum 8 timer. Om dagen? Om dagen. Altså alt muligt, hvad? Løb? Det var løb og motionscykel og pilates, aerobic, alt hvad jeg kunne komme i nærheden af. Det lyder jo virkelig, virkelig alvorligt. Ja. Du har også sagt, altså du brugte jo ikke de sociale medier dengang, men du brugte modeblad og tv, altså som ligesom inspirerede dig til, at du skulle blive endnu tyndere. Hvordan det? Jamen altså, når man så de ugeblade og så stjerner fra Hollywood, så man jo, hvor tynde de var, og det, der blev skrevet ved siden af, hvor godt de så ud i nu det tøj, og så man i baggrunden deres store huse og kunne læse om det perfekte liv, de havde. Og det var jo det, jeg drømte om, og så fik de alt det ros også. Og det var også mest det, jeg blev mærke i, hvor meget ros de fik for at være tynde. Og hvis de havde tabt sig, så fik de også ros for det. Så det var det, jeg brugte det til.
Politikken har faktisk lavet en optælling, der viser, at på bare 4 dage er der blevet lagt over 20.000 billeder ud på Instagram af sultne piger, som jo altså lige så godt kunne være dig, hvis det var. Vi har spurgt en ekspert i sociale medier, Thomas Bigum, hvad det er, pigerne får ud af at kigge på de her billeder. Det vi ved om sociale medier nu, er, at det forstærker ting, der findes i forvejen. Og når vi har det her med spiseforstyrrelser, så er det jo sådan set noget, vi altid har vidst fandtes, og nu bliver det så forstærket gennem Instagram. De sociale medier går ikke væk, så vi bliver simpelthen nødt til at arbejde med det her ud fra den gældende præmis. Det er, at anoreksipiger finder sammen, og så må gode psykologer og raske forældre og pædagoger tage den derfra. Og det er jo det næste, man har lyst til at spørge. Altså, du har jo med pigerne at gøre til daglig. Hvad skal man gøre? Man kan jo ikke gå ind og lukke de sociale medier. Nej, det kan man ikke. Hvad skal man gøre for altså, hjælp? Jeg vil så sige, selvfølgelig, ja, det er rigtigt, vi skal have fat i nogle gode behandlere. Men jeg mener ikke, man kan behandle sig ud af problematikken. Man kan heller ikke lovgive, forbyde det eller kontrollere det. Men man må sige, som han også siger, de er kommet for at blive alle forskellige medier. Og der vil altid være unge mennesker, der er sårbare og let påvirkelige. Nogen har traumer, nogen har ikke traumer. Men det gælder om, det er, at vi får fat i vores børn og unge så tidligt i livet, så vi er med til at præge dem. Så de ikke udvikler gruppeidentiteter, men udvikler en stærk personlighed. Og hvordan gør man det? Altså, hvad må man ikke sige, og hvad skal man helst sige? Jeg vil ikke sige, hvad man ikke må sige. Jeg vil hellere sige, tal med børnene, vær nærværende. Det at være til stede er ikke nok. Det at være mentalt nærværende og stille spørgsmål, og se de tidlige tegn, som Signe Sofie siger, ja, jeg fik omsorg ved det. Jamen det er måske netop et nøgleord for alle os. Hvad er det, de skal have omsorg og opmærksomhed på? Er det på det syge, og det at tabe sig, og det at se godt ud? Eller er det det at gøre nogle gode ting, være en god kammerat, have et godt liv, have nogle succesoplevelser med nogle interesser i stedet for? Så man skal rose sådan, de rigtige værdier, de indre værdier? Ja, og være til stede. Altså man bliver nødt til at sige, det tager tid at have børn. Og det at have kan man tage tid til at være sammen med sine børn. Det er nødvendigt i en så kompleks verden som den, vi lever i, med så mange forskellige input. Så vi kan sige, er det medierne, der skal præge vores børn overvejende? For selvfølgelig sker det, eller skal det være os som forældre? Signe, du sidder her i dag og ser fuldstændig fantastisk dejlig ud, og heldigvis vejer du ikke kun 30 kilo i dag. Hvordan kom du ud af det mareridt, som du havde sat dig selv i? Jamen altså, jeg kom i behandling på Kildehøj hos Rakel, og det var netop det med, at jeg fik ros for nogle andre ting. Jeg fik set, der var et lys for enden af tunnelen, og jeg fik set, at der var noget andet, der betegnede det gode liv. Jeg fik livsglæde, og det er nok det, der gjorde, at jeg er kommet ud på den anden side. Hvis der sidder nogen, som er tæt på at blive syge, eller måske er i det her helvede, vi så ser billeder af her, hvad vil du kunne give dem af råd, som de måske forhåbentlig vil lytte til? Altså søg hjælp, fordi der er et bedre liv på den anden side. Selvom man tror, det er godt, det man har nu, så er der noget bedre. Ja, du må da have fået et helt nyt liv, tænker så meget tid, du har brugt på at træne og skjule, at du ikke måtte spise noget. Ja. Hvor er det dejligt at se, at du har det godt. Tak skal du have. Tak fordi I kom, begge to.